Okay.
Thank you.
vorne nicht. Ich getrenne mit mir.
vi venter på, at vi skal videre til vores ticket på Danske Fort Løbe, at vi har på vores syg. Der har vi kontoret, vi har Albani, vi har Lille Købland, og sidst men ikke mindst har vi en af vores lokale firmaer, Fint Concept, som har været så venlig at spille i kassen. Vi vil gerne vinde, Peter, vi kan godt se dig. Så synes jeg, at vi skal give et kæmpe hånd til vores U7 i vores B-finale. I A-finalen i U7, der har vi Marines 4 som nummer 4. Nej, det var der, vi havde her. Det tror jeg faktisk. Vi har Højby 1 som nummer 4. Vi har Marines 2 som nummer 3. Vi har Christians 5 som nummer 2. Og vi har Højby 3 som nummer 1. Højby 3 nummer 1. Så er der vågen, du skal. Nej, hvor løgn, vi satte dig, ikke? Hvad er det? Hvad er det, Shagada? Hvad er det? Håber, I kommer igen næste år. Håber, I fortæller alle flere, at det er rigtig sjovt det her. Så vi får rigtig mange næste år. Og så skal jeg lige sige, at vi har en kompeter, så er det nede for Lita, så løb det, når vi kommer ind her. Adia! Kunne vi være her på næste år? Følg mig bare. Hvor er hun sikker efter? Jeg husker den, fordi det er dårlig at efter. Nej, de har vundet også kamp. Og det er guld. Det er sølv. Det er på en guld efter. Hvor er det ikke, hvis nogen er til lykke? Åh, nemt er I sikker det? Ja, det er så rart. Jeg kan ikke holde sig, at du husker dem, og du kan holde sig. Og så må jeg lige spørge, at du er nødt til stille. Hvad er det? Det er mand.
رفتم کم جهان بار دو دفعه نرفتم کم میرو تو باید بری دیگه این آریا مریض بودم آن تموم شد دیگه بیان برای بیان نرفتی